Velkommen til Terrensen. Nu taler med David. Det er Per Piller. Goddag. Goddag. Jeg ringer, fordi jeg har et par skadager. Er det for noget? Er det et far der? Kan du hjælpe med det? Jeg skal lige have en gang til. Jeg slet ikke hører, du siger. Nej, men jeg skal få det svar. Og det skulle jeg gerne have fat i. Ja. Kan du, okay. Kan du hjælpe med det? Jeg kan da prøve hvad. Er det til en bil eller hvad? En bil? Ja. Nej, det er en navigation. Og det er en navigation, okay. Jeg har købt en navigation. Undskyld mig. Ja, jeg synes ikke rigtigt, jeg kan høre, hvad du siger overhovedet. Nej. Har du noget telefonnummer, som det ligger på? Hvad ligger på hvad? Navigationen, undskyld. Som du har købt. Nej. Undskyld okay. mig, men fes du lige? Nej. Nå, det lyder bare som om, der kommer pruttelyde indenfra jer. Okay. Jeg kan næsten heller ikke høre, hvad du siger. Er det rigtigt? Ja. Nå, men jeg har købt din navigation, en Garmin Sumo 350 LM Europe MC. Ja. Kender du den? Ja, det er en, vi har i sortiment. Så den, den kan jeg i hvert fald gå ind og læse om, hvis der. Bruger du selv den? Om hvad for noget? Er det selv en, du bruger? Nej, det er ikke en, jeg selv har. Det kan du kun være glad for den sender dig alle mulige mærkelige steder hen. Nå, hvor sender den derhen? Jamen, det er næsten lige meget, hvad man koder ind, så er hen for der. Nå. Forfærdeligt. Ja. Jamen altså, det er da i hvert fald noget, vi lige skal have undersøgt, hvis der. Fes du igen? Nej. Jo, der er en underlig lyd, der kommer ind fra T. Hansen i dag. Ja, jeg ved heller ikke, der må være et eller andet galt med den her linje her, eller et eller andet. Ja, der er ikke et smag. Men kan det smage? Vil jamen, du hjælpe med det? Vi skal smage, det bare så. Ud forbi butikken, så de kan kigge på den derude, hvis der er. Nå, det er ikke noget, du gør. Det er desværre ikke noget, jeg gør. Jeg sidder inde i kundeservice, nemlig. Nå, for sin passager. Så går det til at fatte her. Hej, Hjelm. Hej. Ja, hej.